Nu vil jeg prøve at give jer lidt hjælp til at løse ligninger, og samtidig kan I også se, hvordan man kan skrive matematik ind i Word. Jeg har givet en eller anden ligning, som jeg gerne vil løse, og hvis I går op i indsæt, og så siger ligning, så kan I skrive de her matematiske udtryk på en lidt pænere måde. Lad os nu tage et eller andet eksempel på en ligning. Minus 3, parentes, minus x plus 2, plus, og så lad os prøve at smide en brøk ind. 4 divideret med 3x er lig med 5 plus 2x minus 1. Hvis vi skal løse denne her ligning, så er det første vi gør, det er at fjerne parentesen. Og der skal vi huske, at der mellem minus 3 og parentesen står gangetegn, så vi skal gange minus 3 ind i parentesen. Og vi skal huske, at vi skal gange minus 3 ind på hvert led, altså både minus x og plus 2. Så hvis nu vi lige kopierer denne her, og sætter den ind igen, så hvis vi heroppe siger minus 3 gange minus x, så får vi minus gange minus, det giver plus, og 3 gange x, det er 3x. Og minus 3 gange plus 2, det giver minus 6. Og så havde vi et plus her. Så langt, så godt. Så kopierer vi den lige igen. Det næste, vi skal gøre ved den her ligning, det er, at vi på højre siden kan se, at 2 af de 3 led, vi har her, de består bare af tal. 5 og minus 1. Så dem kan vi regne ud, og så får vi 4. Så sletter vi minus 1 her. Inden vi går i gang med at fjerne brøken, så er det lettest at reducere den her ligning lidt. Så lad os smide de minus 6 over på den anden side. For der har vi et firtal, det er altså også bare et led, der bare består af tal. Så hvis vi lægger 6 til på begge sider, så forsvinder de minus 6 her. Og så skal vi plus med 6 herover. Og så har vi de 4 plus de 6. Det giver altså plus 10. Så det står vi her i stedet for. Så kopierer vi lige den her igen. Så kan vi i den ligning, vi er nået til her, der kan vi få x'erne samlet. Og vi har flest x'er over på venstre siden. Der har vi det her led, der bare består af 3x. Så vi kan rykke de plus 2x. For at fjerne dem, få dem herover, så siger vi minus 2x på begge sider. Hvis vi minuser med 2x på højre siden, så forsvinder de. Og vi trækker 2x fra her. Vi skal skrive det her en bagved. Minus 2x. Så kan vi godt sige, at de 3x her, minus 2x, så har vi kun 1x tilbage. Så vi skriver, at vi bare har 1x. Så er der ikke rigtig mere, vi kan gøre. Nu skal vi have fjernet den her brøk. Og der er reglen, at vi skal gange med det tal eller bogstav eller udtryk, som står i brøkens nævner, altså nede i brøken. Så her skal vi gange med 3x, og der skal vi huske, at det er begge sider, der skal ganges med 3x, og det er alle ledene. Så hvis vi kopierer den her igen, så skal vi altså gange x med 3x, og vi skal gange brøken med 3x, og vi skal gange 10 med 3x. Hvis vi siger x gange 3x, så får vi 3x i anden. Og for at få x i anden, så markerer vi det her x og går op i design og vælger denne her e i x'te. Der kan man føje hævet eller sænket skrift til ligningen. Det er det, vi gerne vil. Så vælger vi denne her, og så kan vi gå op her og trykke 2. Hvis vi ganger denne her brøk med 3x, så er reglen, at vi skal gange med 3x op ved firtal. Vi skal gange 3x op i tælleren. Så vil 3x divideret med 3x give 1, og så står der bare 4 gange 1. Så brøken forsvinder, og vi får bare 4-tallet tilbage. Så skal vi også gange 10 med 3x. Det giver 30x. Vi kan se, at vi har x i anden her, så det her det er en andengradsligning. Og den skal vi have om på den normale form for en andengradsligning. Og den normale form for en andengradsligning, det er ax i anden. Så går vi lige hurtigt her. Plus bx plus c er lige med 0. Så vi skal have 0 på højre siden, det gør vi ved at trække 3
trække 30x fra på begge sider. Så hvis vi gør det, så får vi minus 30x. Og de 30x forsvinder her, og vi får 0 tilbage. Så skal vi have rykket om på leddene på venstre siden, sådan, så vi får dem på den normale form for en andengradsligning. Det er altså den her form. Der kan vi se, at leddet med x i anden, det skal stå forrest. Det gør det allerede. Men så skal der... Nu kopierer vi lige den her ned en gang. Så det led, det står allerede rigtigt, men så skal det være det led med x i første, der skal stå i midten. Så det vil være det minus 30x. Og så skal vi have konstanten, altså det tal, vi har, det skal stå til sidst. Det er plus 4. Nu kan vi så ud fra det her sige, at a, konstanten a, er lig med 3. Det er altså det tal, der står foran x i anden. B, det er det tal, der står foran x i første. Det er i det her tilfælde minus 30, der står foran x. Og vi husker at få fortegnet med minus. Og c er lig med de plus 4. Nu skal vi løse andengradsligningen, og så skal vi først udregne diskriminanten. Der har vi en formel. Lad os lige indsætte den. Den hedder b i anden minus 4 gange a gange c. Hvis vi indsætter her, så skal vi nu huske, at b er lig minus 30. Så skal vi huske, at vi sætter et negativt tal ind i formlen. Når vi gør det, så skal vi sætte en parentes om det. Så i det her tilfælde, der skal vi altså sige minus 30 med parenteser, og det her tal, det skal så i anden. Går vi igen, sige anden, minus 4, så vil vi gerne lave et gangetegn, så kan vi gå herop og rulle lidt ned, så finder vi et gangetegn. Ganget med a, det var 3, ganget med c, det var 4. Hvis man regner det her ud, så får man 852. Jeg viser jer lige om lidt, hvordan den her ligning også kan løses i GeoGebra. Det går meget hurtigere. Når vi er udregnet diskriminanten, så skal vi bruge formlen for løsning af en andengradsligning. Den kan vi også lige hurtigt skrive op. Den siger minus b, og så siger den plus minus kvadratroden, den finder vi her, af diskriminanten d, som vi lige har udregnet, og så siger den 2 gange a. Hvis vi sætter ind i det her, skal gøre det på den helt rigtige måde, får vi minus, og så var b negativ, så den kommer også med et minus. Plus minus kvadratroden af d, og d var de 852. Og så skal vi sige 2 gange a, og a var 3. Det kan man reducere en lille smule, hvis man vil det. Minus 30, det giver altså plus 30. Og så stadig plus minus kvadratroden af 852 divideret med 6. Man skal altså først regne det her ud, hvor man skriver 30 plus kvadratroden af 852. Husk at sætte en parentes, fordi det er hele tælleren. Og så skal vi dividere med 6. Vi kan sætte en parentes her, for lige at... Sådan. Huske det. Og bagefter, når vi har gjort det, så skal vi sige 30 minus kvadratroden af 852 divideret med 6, og så får vi den anden løsning. Lad os prøve at løse ligningen i GeoGebra. Det var den her, vi startede med. Så den kopierer jeg, og så går jeg ind i GeoGebra og går ind i CAS og sætter min ligning ind. Og nu skal vi huske i den her brøk, at vi skal have en parentes om nævneren, fordi nævneren består af et udtryk 3 gange x. Ellers så forstår GeoGebra det ikke. Så skal vi op og taste på den knap, der hedder løs en eller flere ligninger numerisk. Den trykker vi på, og så får vi netop 2 løsninger til vores andengradsligning, 0,14 og 9,86. Hvis vi gerne vil beregne den brøk, vi fik til sidst, så skal vi prøve at gå tilbage og køre herned. Så den første brøk, så kopierer det her ind i GeoGebra. For vi kan også bruge GeoGebra som en lommeregner.
så skal vi sige 30, og så lad os starte med at sige plus. Og så når vi skal bruge kvadratrod herinde, så kan vi skrive SQRT, det står for square root på engelsk. Og så skal man have en parentes om tallet. Så nu har jeg en parentes om det tal, jeg tager kvadratroden af, og så har jeg en parentes om hele tælleren. Og så dividerer vi med 6. Nu er det ikke en ligning, jeg skal løse, så jeg skal bare op og trykke på det bølgede lighedstegn heroppe til venstre. Så får jeg 9,86, det var altså den ene løsning. Hvis jeg skriver 30 minus kvadratroden, det giver mig den anden løsning. Trykker igen, får de 0,14. Jeg tror, det var det, og jeg håber, at det har hjulpet.